ved, hvad der så skal igennem. Der er meget godt vigtigt folk på. Ja, det kan jeg godt se nu. Og så her, man kan jo stå deroppe, kigge ned gennem glasset. Det var virkelig godt højt noget. Nu kommer der nogen efter hende. Nu kan hele tiden kigge på tilbage.